Er der engang hjertelig velkommen til dette årsmøde. Vi er her samlet rigtig mange. Vi er nemlig 422, sådan set. Jeg siger ikke cirka, men jeg siger helt præcist. Vi har i år den glæde, at der er 36 stande, der udstiller, og vi har inviteret en række biblioteksprojekter til denne udstilling under temaet Biblioteket, så kan de lære det. Tak til de mange, der har skabt dette program, og det vi skal høre om de næste par dage og inspireres af. Vores hovedsponsor er igen i år DBC. Tak til DBC for de flotte rammer, de er med til at skabe for os. Også Axiel skal have en tak for sponsorering af tasker og de apps, som i levende billeder lægger op til læsernes bogpris, som vi igen uddeler i aften. Og det vil som sædvanligt være kulturchef er redaktøren for Berlingske Tidende, der er motivator til læsernes bogpris. Og sidst men ikke mindst, årsmødesudvalget. Tak for et stort og engageret arbejde, og til alle jer, der bor heroppe. Tusind tak for jeres måde at tage imod os på. Det har været rigtig dejligt at komme til Frederikshavn. Vi var her jo, nogle af os, allerede i går, men og det var rigtig dejligt og hyggeligt i det musiske hus. Vi hørte Laura Mo synge, og så fik vi også uddelt Edvard Petersens forfatterpris, og den gik til Marstrand Jørgensen for hendes bog Hildegard. Så er det på plads. Borgmester Lars Møller, du er hjertelig velkommen heroppe til at sige nogle ord.